Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen spiller Pokémon Soul Silver. Det går ret godt, og vi er rigtig, rigtig tæt på Elite Four den her gang. Vi er ved at være udgangen af den her dumme hule, som vi har været i tror jeg, 2-3 afsnit. Så altid må I meget gerne efterlade et like på den her video, det vil hjælpe mig super, super meget. Og I må meget gerne dele den med jeres venner. Indigo Plateau, perfekt. Jeg tror, vi er fremme. Vi hopper ind her. Jeg håber, der er et sted, vi lige kan heal op. Ja, der er alt det der, vi skal bruge. Hej med dig, dame. Vi vil gerne lige have healet vores Pokémons op. Jeg håber, I kan mærke hypen. Vi er ved at være mod vejs ende. Vi er ved at være ved Elite Four, og det bliver vildt nok. Jeg er lidt ked af, at som sagt, at Armin stadig er oppe. Han er altså lidt bagud her. Armin har det bedre, så nu kan du tage Armin med. Det var næsten sødt, du sagde. Det var næsten fantastisk. Vi smutter lige ud her, fordi som jeg sagde i det tidligere afsnit, så har jeg snydt lidt. Jeg tror, der er en Earthquake. Hvis vi går ned her. Og så er... Nu er jeg ikke sikker på, at det er det rigtigt. Jeg skulle have købt nogle repels, by the way. Det er også lige meget, vi har brug for noget experience, der har med gutten her. Han må gerne lige få måske et eller to levels. Det kunne jo være, at han kunne bruges en enkelt gang eller to. Han får et level af det her i hvert fald. Lækkert nok. Det er rart at se hele holdet op igen. Lasse, som vi kæmpede mod, han tæskede os lidt. Han tæskede os ikke, men han gjorde det, Lasse gør. Han var nice nok. Han fangede os, mens vi var lidt uforberedte i hvert fald. Og nu får vi en self-destruct lige i face. Tak. Så Graveleren røg ned. Armin level op. Yes. Nano level også op. Yes. Jeg tror måske, at vi kan få noget, hvis vi løber herhen og hopper ned her. Som vi ikke kan. Kan vi ikke? Skal vi op her så? Jeg tror, vi skal op her. Hvorfor købte jeg ikke repels, Jørn Bjørn? Det er evigt fails af mig. Hvad vores hold er sådan... Det er sådan okay, tror jeg, mod Elite Four. Jeg er ikke helt sikker. Au. Kør en surf. Og Onyx, han ryger ned nu. Yes, det tænker nok. Det giver ret meget skade, det her. Det er ret lækkert. Okay. Vi smutter op her. Og så er der et hul hernede nemlig. Yes, og det hopper vi ned i. Jeg tror nok, det er rigtigt det her. Det er godt nok spændende, om det her det er rigtigt. Skal vi så op eller ned? Der er den. TM26 Earthquake. Perfekt fundet. Godt klaret, Jørgen. Så vi har Earthquake, som jeg har tænkt mig at give med det samme til vores søde lille arme. For det kunne jo være, der var en eller anden Lexus Pokémon, som han nu rent faktisk ville kunne tiske, fordi han ikke kan tage noget skade mod den. Jeg er ikke sikker på, at det kommer til at virke sådan, men nu har vi det i hvert fald. Drain Punch, hvad gør det? Okay, nice man. Hvorfor kan jeg ikke finde den? Earthquake, ja. Yes. Use. Yes. Det vil jeg meget gerne lære en til Pokémon. Det har du nemlig ret i. Der er ret mange, der kan lære det faktisk. Så er det så, om det er den rigtige Pokémon at lære det til. Ej, det er det. Det er det. Det kunne være Muscle måske. Ja, det kunne godt være, at det var Muscle, der skulle have lært det, fordi Armin lærte det selv på et tidspunkt, men han lærte ikke tids nok. Og nu skal vi altså bare koncentrere os om at vinde over de her idioter. Ja, scary face, forget it. Plup. Det er lidt sådan lidt, når Pokémon kommer til at lære det på et tidspunkt, at lære den, et angreb, den kommer til at lære. Især fordi den er så sjældent Earthquake, det er virkelig et godt angreb. Jeg gider ikke finde tilbage. Vi går lige i vores bag, og så leder vi efter det escape rope, som jeg har. Det er vist på den første side. Yes, og jeg har stadig to. Sweet. Så jeg har en tilbage efter det her. Og det sagde jeg kun sweet til, fordi jeg har simpelthen så mange items, jeg skal købe. Jeg skal købe potions, så det er better. Okay. Så vi er så langt frem. Du healer lige vores Pokémon om igen. Vi tog lige... Det var lige en enkelt Pokémon, der lige brugte self-destruct, tror jeg, der var. Så giv os lige noget helse. Biu. Tak skal du have. Og vi har fået fuld HP. Yes, lækkert. Tak skal du have. Nå, hvad har du... Hvad sælger du herovre?
Ja, jeg vil gerne købe. Hvad har du til mig? Du har max repairs, max potions. Vi skal bruge hyper potions i hvert fald. Og vi skal bruge revives. Full heals har vi hvad? 10 styks af. Det er ret lækkert. Jeg tror det er dem her vi skal have. En ordentlig røvfuld af. Vi kan alligevel købe en 10 stykker af dem her. Ja, det gør vi. Køber 10 af dem. Og så kan vi få to af dem her. To revives. Okay, det er jo nok for få revives egentlig. Kunne vi have købt full? Oh, vi skulle nok også købe nogle full restores. Hvor mange har vi dem? Jeg har ikke nogen penge tilbage. Okay. Jeg tror vi gør det, at så flytter den derop. Jeg er bange for, at der er sådan en duel kamp. Kunne der være det? Det kunne der måske godt være. Så det her, det er vores hold til at starte med. Eller hvad? Ej, ja, vi prøver dem her. Okay, og vi gemmer. Det er vores plan. Jeg tror desværre ikke, at Armin er sådan et sidste udvej, hvis det nu er sådan så heldigt, at vi kan komme til at bruge den til et eller andet vildt. Nu gemmer jeg lige. Det gør jeg lige af ingen grund. Det gør jeg bare, fordi vi er kommet ret langt, og jeg har optaget mange afsnit i streg. Jeg siger, hvad kan folk egentlig her? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, jeg tror aber kan teleporteres væk, hvis man glemte at lære at fly. Nej. Okay, der er også wireless, der er alt muligt trådløst her. Fint, fint, fint. Vi prøver at kæmpe mod. Okay, når du kommer ind, så er du kæmper du mod Elite Four. Er du klar? Ja, jeg er klar. Okay, vi prøver. Dreng og piger, det her, det bliver hyped. Okay, det er en psychic Pokémon træner. Er det ikke det? Det her, det ser meget lilla ud. Så det er faktisk rigtigt nok. Det er Nanoi først. Dreng og piger, det her, det er den første Elite Four medlem. Velkommen til Pokémon Ligaen. Tillad mig at introducere mig selv. Jeg hedder Will, og jeg har trænet over hele verden. Og jeg kan godt lide at bruge psychic Pokémon, og jeg kan godt lide at gøre dem rigtig magtfulde. Og det sidste, jeg gerne vil sige, og endelig så er jeg blevet accepteret som en del af Elite Four. Og jeg kan kun blive endnu bedre end nu. Og at tabe, det er ikke en mulighed. Så er der Elite Four. Den første kamp. Vi er mod Will. En psykisk Pokémon-bruger. Jeg tror, jeg ville være en psykisk Pokémon-bruger, hvis jeg var en Pokémon-træner. Satu. Okay, den er flyvende. Der kunne vi også have brugt Jens. Spændende at se, om de har et eller andet sindssygt op i deres ærme, som bare ikke er fedt. Ret meget skade der. Og hvad? Defense fell. Og han bruger Psychic gør nas. Psychic gør mega nas. Jeg ville virkelig gerne have haft en Dark Pokémon også, fordi Dark kan slet ikke blive ramt af Psychic. Og som sagt, nu har jeg brugt alle mine penge, og det er fordi, jeg tænker, hvis jeg taber mod Elite Four, så er det bedre end at kæmpe mod Pokémon ude i det vilde, fordi der er så meget experience at hente her. En Jinx bliver ved her. Jeg tror, Jinx kan finde på alt muligt andet spøjst. Lovely, jeg skulle lige så sige det. Kunne finde på sådan noget. Nå, så faldt vi søvn. Kan godt være, vi skulle have haft den her dobbelt en på Nanoi, eller hvad? Nu bliver det brugt Psychic. Se, nu bliver jeg allerede nødt til at bruge min første Full Restore, eller hvad? Ja, det bliver jeg så. Det her, det bliver svært. I'm not gonna lie. Den var lige der, Full Restore. Jeg har kun 4 af dem. Det er måske de forkerte ting, jeg har købt. Er det så dog ikke? Jeg skulle virkelig have brugt på Nanoi, den der Demolemmer, sådan at den også havde været blevet faldet i søvn nu. Det havde været virkelig frækt. Især mod den her første træner. Så ved jeg det næste gang, at jeg skal nok starte med ham her. Og hvis der bliver brugt sådan noget snask her, så er det fordi Jinx også er hurtigere end mig? Ja, den er hurtigere. Hvem har jeg ellers startet? Jo, Armin. Okay, det her, det starter rigtig dårligt. Wow. Jamen, så må vi jo. Det er jo så min bedste Pokémon mod dem her. Fedt. Hvor er det sygt, det der.
Jeg tror faktisk, vi får tæsk allerede. Det kan godt være, jeg skal træne op. Jeg er ikke fan. Okay, mega meget næs her. Eller hvad? Jens kommer til at sove i tre runder, altså. Wow. Det havde været godt, skulle man have lært... det kan være, jeg skulle lære Lugia noget dark også. Nu får jeg bare tæsk. Jeg tror hellere, jeg vil lade mig tabe her. Og så vide, at jeg skal bruge noget andet her. Den er is, men den er også god med mig. Det er ret skidt, men... det dør jeg. Okay, jeg taber allerede. Det er også vildt at starte mod en psychic Pokémon bruger. Tænk, hvis man bare havde en dark type. Ja, okay. Alt går galt. Det kan godt være, at jeg skal lade Lugia eller noget vildt. Okay, det er slet ikke... det er slet ikke godt, der. Aeroblast, hvad gør det? Og den missede. Okay, fedt. Okay, godt at det angreb, siden at den misser. Det må gøre mega nas. Og vi sover. Jeg tror, at jeg skal ind til næste gang, ikke? Så skal jeg lige have lært... jeg skal have lært Lugia et eller andet dark angreb måske, og så skal jeg have givet Nanoi den der dim, som gør, at når hun bruger sleep på min Pokémon, så falder hun selv i søvn. Det vil være det billigste mod den her Pokémon, kan jeg godt se. Det her, det er slet ikke i orden. Det kommer jeg ikke til at vinde. Okay, det her, det, jeg er ked af det, drenge og piger. Det her, det er et forfejlet forsøg. Det kan godt være mellem de her to, at jeg lige træner lidt op. Jeg bruger også fuld store. Okay, så det er også en ting. Okay, der er mange ting, jeg lige skal tage højde for her. Wow. Jeg bruger lige den sidste Aeroblast. Hvorfor jeg skal give den? Jeg har noget indgreb, jeg kan lære Lugia også. Men lige se, hvad jeg har af ting, som jeg kan lære Lugia. Der var det kvittelig hyggeligt. Nu kan jeg i hvert fald bruge for alt den XP, vi kan få i hvert fald. Sato igen, Switch Pokémon, jeg tror til gengæld... Nå, den har vi også, Jens har også smidt. Kritisk. Okay, det er værd, man kan ikke engang gå ud. Det er rigtigt nok, man kan ikke gå ud, når man først er herinde. Okay. Drenge og piger, det her, det bliver ikke godt. Det bliver et par afsnit, hvor jeg offscreen skal level op her. Jeg skal i hvert fald gøre et eller andet mod det her. Det går nas. Den der Jinx ødelagde det lige. Ellers så gik det faktisk meget godt. Jeg skal lige gøre sådan, at Nanoi ikke kan blive slivet i hvert fald. Det var sygt. Det er i hvert fald ikke så nemt slivet. Ja, det er vores bedste Pokémon mod det der. Armin kan ikke gøre noget bedre. Godt, vi har brugt alle vores penge. Ja, jeg kunne også lade være med at bruge dårlige angreb, ikke, Jørgen? Ikke særlig effektivt. Hvad kan du? Den spiser et bær. Okay, jeg håber, jeg vil gerne høre, hvordan I har det. Med sådan nogle... det her spil, det er sværere end de nye. Der er ikke noget der. De nye spil er lettere end det her. Folk gør ikke engang særlig ondt. Ja. Jeg skulle virkelig have en dark Pokémon også, hva? Ej, yes, det er faktisk ikke det, jeg har brug for. Jeg har bare brug for en fokus aktiv mod den her. Og så skulle jeg have en... Okay. Jeg skulle have en Pokémon, der lige har en bedre item på sig. Sådan at Nanoi ikke falder om. Fordi Nanoi kan sagtens, må jeg ikke flere Aeroblast. Flot, Jørgen. Det kan godt være, at i stedet for Aeroblast, man skulle have Fly. Det kan godt være, det er mere viable. Nå, men kan vi vide, om Armin kan vinde for os? Jeg tror ikke, han kan.
Okay, armen... armen er ude. Jeg tror ikke, armen klarer den. Den er fed, den er safari ball dog. Total militær. Han har dark pulse. Men han kommer ikke til at overleve det der. Nej, det går han godt nok ikke. Griner han. Åh, ja. Yes, jeg blacked out. Tænkte nok. Drenge og piger. Det her spil, det er væsentligt sværere end de andre spil, synes jeg. Jeg tror, jeg stopper afsnit her, og så finder jeg ud af, hvad jeg skal gøre til næste afsnit. Jeg får lige trænet nogle Pokémons, tror jeg. Og så finder jeg ud af, hvad jeg gør. Tusind tak, fordi jeg ser med. Efterlad et like, efterlad et dislike. Skriv lige rip i hjørnet nede i kommentarfeltet. Nu har jeg set mig tabe, så vi er på to game overs faktisk i det her spil. Det er godt. Så det er derfor, jeg ikke spiller de der Nuzzle Challenges. Jeg kommer til at tabe vildt meget. Tusind tak, fordi jeg ser med. Vi ses i morgen. Jeg skal heller ikke larme mere, fordi folk skal sove. Det er også derfor, jeg taler lidt langsommere, end jeg plejer. Vi snakkes. Vi ses i morgen. Hej, hej. Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet. Eller tryk her, hvis du gerne vil se vores t-shirts i vores t-shirt shop. Igen, tak fordi du så med, og så ses vi i næste video.